det er den her form. Den er sådan meget kendetegnende inden for det her økonomifelt. Er der nogen, der ved, hvad det er for en form, jeg har skrevet op der? Hvad hedder den? Ja. To, der ved. Brandsen? Ja. Der er noget renters rente i det. Men den her form har ligesom et navn. Man bruger den til at udregne noget. Det hedder vækstformlen. Det her det er altså en formel, man bruger til når man snakker vækst. Og det kan både være, den kan bruges både til sådan positiv vækst, men man kan jo også være udsat for noget, der falder over en årrække eksempelvis. Så man opererer altså også med noget, der hedder negativ vækst. Lige nu, jeg vil prøve at gennemgå den her formel lidt for jer, hvordan man bruger den. Og så kommer der et par små opgaver, og så skal I nok få lov til at komme ud og arbejde videre i redaktionerne. Men det her, det er altså inden for økonomifeltet. Når vi kigger på sådan en formel her, så er den delt op i nogle forskellige led. Der står noget her, der hedder KN. Der står noget, der hedder K0. Så står der et tal plus et R. Så står der opløftet i lille n. Og det er umiddelbart totalt russisk, når man kigger på det sådan her. Men der er man jo så irriterende inden for matematikken nogle gange, at man bytter nogle tal ud med nogle bogstaver for sådan at kunne vise, at det her, det er sådan, det er overordnet set. Så kan man altid begynde at plotte nogle tal ind på de her pladser. Er der nogen, der ved, hvad KN det står for? Nu var der heller ikke så mange, der lige kendte vækstformlen. Men det står altså for slutkapital. Ja. Og slutkapital, det vil altså sige, i det her tilfælde, det vil være noget, det man kan sige, den her formel lægger op til, det var, hvis jeg satte nogle penge ind i banken, og fik en eller anden procent i rente, hvad vil jeg så have om nogle år? Det er det, jeg kan bruge til at bruge den her formel til at finde ud af. Det kan jo være meget fedt at se, okay, hvor længe skal jeg spare op for måske at have så og så meget. Så det her KN, det er altså min slutkapital, det er det, jeg gerne vil finde ud af, hvad jeg har om nogle år. K0, det er min startkapital. Det vil altså sige, det er det beløb, jeg her og nu kan sætte ind i banken. Det er måske det beløb, jeg har på mig, som jeg gerne vil have til at vokse. Det vil jeg gerne have til at blive større. Det lille R, det står for renten. Det gør det altid i de her formler. Der vil lige være, når det handler om økonomi, og der står et lille R, så kan I godt regne med, at det handler om noget med renter. Og det nævnte du, det har I stødt på i 9. klasse. Noget omkring renter. Og hvordan man regner med dem. Og hvad de lige pludselig kan gøre ved ens økonomi. Både gode og dårlige ting. Og N, det er antal terminer. Nogen der ved, hvad terminer er? Terminer. Er det ikke i år, der er et eller andet med, at du tager også 6 dage? Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Der er 360 dage på et bankår, men terminer, kan vi forklare lidt mere præcist, Andreas? Er I med der, Christian? Ja. Der er 4 terminer på et år, og det betyder, at det er sådan, at det er den måde, man betaler renter til banken og lån og alt muligt mærkeligt. Det er, at du betaler per termin, og det er hver 3. måned. Ja, det kan det være. Det er rigtigt. Det er altså antal perioder, hvor man ligesom tilskriver rente. Det kan godt være hver kvartal. Det kan også være, at der kun er 2 terminer på et år. Altså, der kun tilskrives renter hver halve år. Og nogle enkelte steder tilskriver man kun renter en gang om året. Altså, så der er kun 1 termin om året. Men terminer, det er altså sådan rentetilskrivningsperioder, kan man sige. I må endelig lov at spørge, hvis I ikke er med. Jeg skal nok gennemgå den lidt tydeligere. Det er altså det, de her forskellige ting og sager står for. Nu vil jeg prøve at lave et lille eksempel, hvor vi skal prøve at regne den her ud. Hvis vi siger, at jeg har fået 5.500 kroner af min søde farmor. Hun bliver snart 90, så hun er begyndt at betale ud af gemmerne. Så hun har givet mig 5.500 kroner. Og jeg går ned i min bank og siger, dem vil jeg gerne sætte ind. Jeg vil prøve, nu vil jeg simpelthen prøve at lade dem vokse lidt. De fortæller mig, at de vil give mig 4%.
Det er sgu en god. Det er nemlig en sød bank. Men det er deroppe i Vestjylland, der er de så søde med sådan noget. Så de vil gerne give mig 4% PA. Ved I, hvad det står for? Det var der mange, der vidste. Nu skal vi tage Oliver herovre. Ja. Pro anno står det ikke, men altså det er fuldstændig det samme. Det er 4% i rente om året. Det de giver mig. Okay. Jamen, det synes jeg umiddelbart lyder meget godt. Jeg prøver så at opsætte et lille scenarie for mig selv, og nu vil jeg prøve at lade dem stå i 12 år. Så kunne jeg godt tænke mig at vide, fordi om 12 år håber jeg at have råd til en... der skal jeg have mig en ny scooter. Så det kunne jeg godt tænke mig at finde ud af, hvor mange penge af de her... hvor mange penge har jeg så om de 12 år? Og det skal jeg så have plottet ind i min formel. Og det der jo så er med de her formler, det er jo, at vi kan jo faktisk nu se, hvilke pladser de forskellige tal skal ind på. Det vil sige, så kommer min formel altså til at se sådan der ud. At jeg har min slutkapital, det er den jeg ikke kender. Det er den jeg skal have fundet ud af. Hvor mange penge har jeg om 12 år? Jeg har de 5500, dem skal jeg gange med 1 plus. Det skal man være meget opmærksom på, når man skriver de her rentetal, så skal de sættes ind som decimaltal. Det vil sige 4% skrives som 0,04. Og det skal så opløftes i 12. Jeg skal nok vise jer lige om lidt, hvordan man taster det ind på lommeregneren på computeren, med hvordan man opløfter i 12. Fordi der er lige, men nu skriver jeg lige formen for, hvordan man gør det, fordi når I regner det her ud, så skal I starte med at regne parenteserne ud, sådan så det kommer til at se sådan her ud. Altså at I starter med, I lægger selvfølgelig 1 plus 0,04, det er 1,04, det opløfter I i 12, så regner I ud, hvad det er, og så til sidst ganger I det med de 5500. Og så har I resultatet. Jeg gennemgår lige stykkerne lige om lidt på lommeregneren, det er fordi, der bliver jeg lige nødt til at hoppe over på min computer, fordi den lommeregner, der er her på, er ikke helt sikker. Det der, det er fremgangsmåden, det er egentlig meget simpelt, når man, det handler om at vide, hvilke tal man skal sætte ind på hvilke pladser. Og når man ved det, så er det egentlig noget teknisk med, hvordan taster jeg det så ind på lommeregneren. Fordi I må gerne bruge lommeregner til at regne de her ting ud med. Er I med på, hvad jeg gjorde her? Ja. Godt. Nu prøver vi at sætte det samme stykke op igen. Jeg får stadigvæk de 5500 af min søde farmor. Og jeg får stadigvæk 4% pro anno, altså om året. Det er stadigvæk over 12 år, men der står så en detalje hernede om, at renter tilskrives hver halve år. Det vil sige, før er vi enige om, at der blev det tilskrevet en gang om året, så jeg havde mine 12 terminer. Er der nogen, der ved, hvad der sker? Fordi nu får jeg jo lige pludselig, det er stadigvæk i 12 år, jeg gerne vil have dem stående, men nu får jeg renter hver halve år. Ja, Patrick? Det er så ikke bare 24 terminer. Jo, det ændrer noget på terminerne. Det er klart. Mit 12 skal byttes ud med 24. Tror I, der sker noget med renten? Hvis du får 4% på anno hver år, så får du så 2% per halvår nu, i stedet for. Præcis. Så kommer det altså til at se lidt anderledes ud. Så det der med terminerne, det spiller altså ind. Og nu, vi kan prøve at regne den efter lige om lidt. Man skulle umiddelbart tænke, giver det ikke det samme, hvis jeg sætter 5500 ind i 12 år til den samme procent i rente, jamen, giver det så ikke det samme beløb? Det gør det ikke. Det gør altså en forskel, om jeg får det over 12 terminer eller over 24 terminer. Og det har noget med renters rente at gøre, som Fransen nævnte tidligere. Det har noget med det der med, at der flere gange bliver taget renter og renter. Ja. Jeg skal nok prøve at regne dem ud for jer lige om lidt, så kan vi se forskellen. Ja. Jeg skal nok lægge det her lille slide ind på Wiki. Og vi skal ind og kigge på Wiki lige om lidt, fordi der ligger en masse noter omkring vækst, som
Så det skal man også lige være opmærksom på. Det er meget, meget vigtigt at være opmærksom på, hvor mange terminer er der, og hvor tit tilskrives der renter og den slags. Vi kan også opstille et andet scenarie. Det kan være det her med, at det kan være, at det er vores startkapital, vi ikke kender. Det kan være, at vi har et eller andet beløb, vi gerne vil finde ud af. Jamen, hvor meget skal jeg så sætte ind for, at det kan vokse til at blive det beløb? Det kunne godt være, at jeg vil gå den anden vej og sige, at jeg skal op og have 20.000. Det ved jeg. Jeg skal simpelthen slutte med at bruge 20.000. Okay. Og i det her tilfælde får jeg 2,5% pro anno. Og jeg skal bruge pengene jeg skal bruge de der 20.000 om 10 år. Og så er mit spørgsmål så, hvor meget skal jeg så sætte ind nu? Det er jo det den her formel kan hjælpe mig med at finde ud af. Hvor meget skal jeg så sætte ind nu her, for at de er vokset til det? Sådan så, og det er jo egentlig bare at gøre, det er, at jeg sætter dem her ind på klasserne i formlen, sådan så jeg kan regne ud, hvad jeg skal sætte ind. Så og igen, jeg taster det her først ind på min lommeregner, gemmer det, og så dividerer jeg det med, eller tager de 20.000 og dividerer med det, og så får jeg 15.000 eller andet. Det vil altså sige, at mine 15.000, de vokser cirka små 5.000 over de næste 10 år, hvis jeg satte dem ind til den her rente. Det er alligevel pænt nok. Jeg hopper lige over på computeren, fordi nu vil jeg gerne vil jeg lige prøve at regne nogle af de her stykker, sådan så I kan se, hvordan I taster dem ind på jeres lommeregner. Fordi det er sådan set, hvis man kan finde ud af det, så er der ikke så meget volumhej i det. Så. Er der nogen af jer, der har set det her før? Altså er der nogen af jer, der har arbejdet med vækst før? Ja. Ja, garanteret. Er der noget, der ringer? Nå, ja. Der må være nogen af jer, der er blevet præsenteret lidt for det i 9. klasse. Ja. Du har brugt den formel før? I 8. klasse. Okay. Godt. Kan I følge med her, hvis... Hvor finder man den der lommeregner? Gør så her. Er det ikke okay?